Okay, jeg vil starte med at definere, hvad en stamfunktion er. Det, der gælder for, at en stamfunktion er en stamfunktion, det er, at f mærke af x, eller den afledte af f mærke af x, skal være lige med f af x. Og det vi så altså har med alle de her forskellige f'er, det er, at det her f, det er bare en funktion. Det her, det er en afledt funktion. Det man altså kalder f mærke af x. Og det store f, det er en stamfunktion. Og når der er, man har med stamfunktioner at gøre, så laver man altså sådan en her. Og så skriver man sin funktion her, og så skriver man dx. Og hvis jeg lige vil lave et eksempel for, at det her det er rigtigt, så tager jeg og vil vise, at stamfunktionen, eller funktionen 6x i anden plus 4, er en stamfunktion til f af x er lige med 12x plus 4. Og hvis jeg skal gøre det, så vil jeg jo altså aflede den her funktion, fordi det skal være den afledte funktion. Så store f mærke af x og det giver så 12x plus 4. Så den afledte af f af x er lige med, af store f af x er lige med lille f af x. Jeg vil nu lave et bevis for sætning 1, som lyder, at hvis f1 og f2, store f1 og store f2 i et interval er stamfunktionen til f, så er forskellen på store f1 minus store f2 konstant. Og hvis det skal være rigtigt, så må det gælde, at den afledte af store f1 af x er lige med f af x, og også at den afledte af store f2 af x også er lige med f af x. Og for så at bevise, at det, hvis vi trækker dem fra hinanden, så kan vi jo starte med at trække dem fra hinanden. Ja. Og hvis den her skulle tælle, så skulle det være lige med 0. Og for så at skrive det hele meget simplere, så kan vi sætte de to mærker, dem kan vi bare sætte i en parentes, eller det må man, hvis der er to afledte funktioner, der skal trækkes fra hinanden, sætte de i en parentes, og så sætte mærket udenfor. Og fx minus fx går selvfølgelig ud med hinanden, så det er derfor, det giver 0. Det skrev jeg lidt for tidligt, det må jeg undskylde. Ja. Og så må det så gælde, at hvis den her den gælder, så er den afledte i alle punkter, altså hvis den afledte i alle punkter er lige med 0, så gælder det så altså, at f1 af x minus f2, store f2 selvfølgelig, er lige med en konstant. Ja. Okay. I den sidste opgave, der skal jeg finde ud af, hvilken en af de her funktioner, der er stamfunktion til f af x er lige med 4x plus 3. Og udover det har vi så fået at vide, at funktionen går igennem punktet 1,10. For at finde ud af det her, har jeg så valgt, at jeg vil differentiere alle de tre funktioner her. Og det gør jeg ved først starte med at differentiere f1. Det giver 2 gange 2x plus 3. Nu vil jeg differentiere f2 af x. Og nu differentierer jeg f3 af x.
Nu kan vi så se, at de her to giver det samme. De giver nemlig f af x, og vi ved, at for at noget skal være en stamfunktion til noget, så skal store f af x give, eller den differentierede store f af x, det skal give lille f af x. Så det er altså f1 og f2, vi har i spil her. For at finde ud af, hvilken af de her to det er, der er stamfunktionen til f af x, skal jeg sætte 1 ind på x's plads, da f af x gerne skulle give vores y-værdi. Så den af de her to, der giver 10, når 1 sidder på x's plads, er altså stamfunktionen til f af x. Og det starter jeg med at gøre ved f1 af x. Så vi siger 2 gange 1 i anden, plus 3 gange 1 plus 5. Det er sådan en hurtig hovedregning, det giver 10. Så kan vi ligesom godt regne ud, det er den, men lad os lige tjekke efter ved den anden også. f3 af x er lige med 2 gange 1 i anden, plus 3 gange 1, plus 10. Det giver 15. Det vil altså sige, at f1 af x er stamfunktion til f af x er lige med 4x plus 3.